YouTube, og i dag vil jeg så spille Roblox med min kære ven, Katja. Er det så mig? Hej. Og ja, hvis Der fanger dig! ja, den har altid været der. Men hvis I ikke ved, hvad det er, så er det Roblox eller Roblox. Mange folk kalder det noget forskelligt. Katja, blev du noget? Hvorfor? Jeg har et æg i hånden. Fuck, det er så spændende. Er du morder? Nej, min arm er faldet af. Jeg har Jeg har ikke engang noget æg. Fuck. Jamen prøv at se. Hold jeg ikke lige ved det. What? Hvad laver jeg? Vil I se mig, Katja? Vi går i split. Og spagat. Det må fandme. Du skyder nu æg på mig. Gå nu væk. Ej, dem der bag græskarret. Jeg laver split i græskarret. Skræk. Nå, vi vandt så. Ja, det var højt overstået. Ja, meget højt. Jeg faldt ned. Ja, jeg ser sådan herude. Og gå nu væk. Okay. Sådan herude. Og Katja, så sådan derude. Prøv lige så sådan. Stå nu stille. Sådan der. Jeg vil ovenpå. Jeg skal se. Ej. Jeg har ingenting. Igen. Jeg betyder ikke noget for nogen. Se, jeg sagde det. Jeg har ingenting. Ingenting. Jeg er not. Går han i pyjamas, wow. Wow, han skal vist... Hvor et klamt æg. Det har vinger, så det kaster æg på mig. Gå da væk. Der er bare to. Hvad laver han? Hvad laver han? Det der, det er så fabulous. Jeg er død. Jeg skal passe på. Du så ulækker ud. det bliver skeletter. Du så ulækker ud. Vi kan lige holde øje med de andre. Skal vi holde øje med hende? Eller hvad? En eller anden person, der står af et træ, eller hvad? Men har de sgu... Morderen. Ja, vi kan holde øje med morderen. Hvor ser de klamme ud. Ja, ikke? Katja, din krop ligger forkert. Nej. Og jeg er faktisk... Jeg vil se sheriffen. Hvad det hedder, ja, herinde under shop, der kan du få gunskins, og du kan få, ja. Du kan også, hvad fanden? Jo, du kan også få noget til at flyve om bag dig. Du kan få penge eller sådan noget, tror jeg. Og du kan få dyr. Eller, så rettere sagt, ting. Og her er lidt... man kan ikke komme ind. Okay. Hvor ind? Men jeg troede lige, det var en dør, men det var bare en væg. Altså lige den der brune der. Her ved det brune. Jeg troede lige, det var en dør. Jeg vil ned og svømme. Jeg morder! Not. Jeg morder! Okay, jeg kigger lige. Hvem er sheriff? Hvem er det, der skyder æg på mig? Kan jeg gå væk her? Jeg ved godt, hvem sheriffen er. Det er ham med laptop på. Han er herinde, Isabella. Nej, jeg er død. Er der andre? Hvorfor? Ja, der er en mere end mig. Hvorfor gik der også en op i min fæsvar? Ja. Har han nattøj på? Hvad sker der? Fuck, hvor lol. Er det med det? Vi ser på... Er der to sheriffer og to... Der var to mordere. Gemmer... Ej, fuck, hvor ser han. Det er derfor!
Katja. Det er ham der Mixalis. Nej, pas på! Det er ham der. Nej, du vil gå ud til ham nu. Og gør. Og I må meget undskylde Katjas baggrundslyd og slukke den, så den ikke larmer. Ikke også, Katja? Jo. Og ja, I må, hvis I har lyst, så må I meget gerne blive venner eller sådan noget. Like, subscribe, alt muligt. Det afhænger af jer. Og hvis I også har Roblox, så bare bliv venner med mig og Isabella. Så oplever I en masse sjov og ballade. Ja, og det, jeg er Sharif. Det kan også være, at I får lov til at være med til at optage. Ja. Isabella, jeg er not. Jeg tror ikke på ham der skriver, jeg er inde på det. Jeg tror ikke på ham. Okay. En bombe! Gå væk, gå væk, gå væk! Gå væk, gå væk, gå væk, gå væk, gå væk. Jeg gider ikke det her. Gå væk, gå væk, gå væk, gå væk, gå væk, gå væk, gå væk. Jeg er Sharif, gå væk. Det er ikke sjovt, når folk begynder at jagte en, fordi man har pistolen. Wow. Det er en med det lyserøde. Er det? Ja. Fuck, du er ulækker! Gå da væk! Du er klam! Bam! Ja! Fuck, jeg er god. Skød du hende ikke? Ja, Ja. fucking bro. Sådan. Og I kan også bare sende nogle beskeder, sådan en kommentar. Det er kommentar, ikke comment. Nå, men kommentar. Nu gør du det igen. Kommentar. Kommentar. Fuck, hvor lød det åndssvagt. Ja, kommentar. Jeg murder. Jeg finder ud af, hvem der er Sharif. Er du Godt. Sharif? Er du Sharif? Er du Sharif? Kom her. Det er så irriterende. Er du Sharif? Au! Katja. Dræbte du mig? For helvede, din nar! Nu må jeg stræbe dig. Din... Jeg dræber dig så meget. This is the perfect fantasy order. Okay, jeg er ingenting. Ingenting. Asa Crisp and Cereals. Den sprøde myslibar. Fyldt med fuldkorn. Jeg står lige, hvor det er. Ej, hvor lol. Isabella, prøv at komme herhen. Til ham der står. Nej, jeg går ikke hen til dig. Min mor, gå væk. Er han mutter? Gå da væk. Jeg døde så op i luften. Og han trækkede mig hele vejen hen ad gulvet. Lækkert. Hvor ligger det lige? Ikke så lækkert. Men, Katja, Mm. jeg tror, du er nødt til at sige farvel nu. Hvorfor?